Torsdag handlede 13.30 direkte om børn og unges mad i skoletiden. Et af de store spørgsmål er, om madpakken, kantinen eller hvad det nu kan være, sikrer børnenes sundhed og trivsel. Goddag og velkommen til 13.30 direkte her på TV Ishøj. Vi skal se på et aktuelt emne, og det er i dag mad i skoletiden. For de mange skolebørn er madpakken, kantinen og hvad det nu kan være et meget vigtigt element, når vi snakker om sundhed og trivsel. Men vi hører desværre hver år, at det ikke er så ideelt, som man kunne håbe. Vi hører om børn, der er for tykke, om børn, der er underernæret, om børn, som helst vil leve af cola, chips og lignende. Vi vil i en senere udsendelse se på, hvordan skolebørnenes madsituation er her i Ishøj. Men i første omgang så sender vi som optakt et program fra en høring om mad og børn, som Fødevaredirektoratet arrangerede i 1998. Det kommer her. Unges madkultur adskiller sig milevidt, og mange burger og endnu flere sodavand for den, som deres forældre står for, og det bekymrer mange ernæringseksperter. Derfor afholdt Statens Husholdningsråd og Forbrugerstyrelsen for nylig en temadag om unge og den mad, de spiser. Du bliver, hvad du spiser, lød titlen på en kampagne om skolebørns kost, som Statens Husholdningsråd og Forbrugerstyrelsen kørte af i 1986-87 og gentog igen i 1993-94. Og den titel, den passer stadigvæk. Man kunne også omskrive den til sloganet, du er, hvad du spiser, eller sig mig, hvad du spiser, og jeg skal sige dig, hvem du er. Mad er andet og meget mere end et af kroppens basale behov. Mad afspejler mennesket. Vi anretter vores tallerkener med kultur, arv og identitet. Vi serverer holdninger. Vi krydrer med livsstil og garnerer med socialt samvær. Man kan sige, at mad også er en form for kommunikation. Den formidler budskaber til vores omgivelser om, hvem vi er, hvor vi kommer fra og hvordan vi opfatter os selv. Mad i betydningen måltidet er også et symbol, ikke mindst på familien. Niels, skal du stå inden for, at de unge spiser godt nok? Både ja og nej. Hvis man skal bedømme kosten som en helhed, så er der nogle punkter i de unges kost, som er bedre end de voksne. De ligger lidt lavere i alkohol, ikke? De spiser mindre fedt, men de spiser stadigvæk for meget fedt. Hvor er det så, det går rigtig galt? Ja, det er nok det fedt, som kommer fra mejeriprodukterne, det er smør, det er det, vi kalder blandingsprodukter af smør og planteolier, det er hårde margariner, og det er fede mejeriprodukter, som med fordel kan begrænses i de unges kost. Vi har spurgt om de respondenterne, de selv mener, at de spiser sundt. Og der har vi også nogle forskellige svarkategorier. Og der er der altså hovedparten af pigerne, der siger, at i et eller andet omfang, ikke, der forsøger de at spise sundt. Og det er færre drenge, der gør det. Dem, der så siger, at de bestræber sig på at spise sundt en gang imellem, de er så blevet spurgt om årsagerne til, at de gør det. Og der viser det sig altså, at for pigernes vedkommende, der er det omkring hver tredje pige, som svarer ja til, både at hun bestræber sig på at spise sundt, og hun gør det blandt andet på grund af opmærksomhed med vægten. For drengenes vedkommende, der er det samme tal, det er hver femte dreng, ikke, som kan svare ja til begge de spørgsmål. Der er altså nogle tydelige tendenser der. Der er blevet lavet en undersøgelse, som du har været med i som forsker, og der tyder det faktisk på, at pigerne, jo ældre de bliver, når de når op i teenageårene, begynder at spise mindre modsat drengene. Det er da ikke et tegn på sundhed, er det? Nej, det er nok et tegn på, at pigerne er lidt mere vægtbevidste end drengene. Og hvis vi ved også, at der er en voksende andel af pigerne, som får spiseforstyrrelser af den ene og den anden art. Og der vil mit råd altså være, at pigerne de skal droppe al den der opmærksomhed på slankekur, og de skal måske øge deres fysiske aktivitet i stedet for. Hvad har du ellers så råd til de øvrige problemer, der har været? Du har nævnt noget om jern for eksempel, og du har nævnt noget om fisk.
Ja, det gælder for både for drenge og piger, at de spiser ikke særlig meget fisk. Vi så gerne, at fiskekonsumet kommer op, specielt blandt de unge, som aldrig spiser fisk, ikke? De kan med fordel prøve at få det på menuen en gang om ugen. Og så skal pigerne være opmærksomme på at få tilstrækkeligt jern i deres kost. Og det kan de altså blandt andet gøre ved ikke at springe kød over. Der er nogle af pigerne, som spiser meget lidt kød, formodentlig af sundhedsmæssige årsager, ikke? Men i virkeligheden altså, kan de gøre noget for deres sundhed ved at spise noget kød. Det vil sige, at det er ikke vegetar, man skal være. Har du andre gode bud? Altså det vil jeg ikke sige. Man skal ikke være vegetar, men man skal være opmærksom på det vegetabilske, ikke? For det gælder både for drenge og piger, men især for drengene, at de spiser for lidt frugt og grønt. Så drengene, de skal tænke på frugt og grønt, ikke? Pigerne skal også gøre det, ikke? Men de skal ikke kamme over, ikke? De skal også huske kødet. Næste foredragsholder i rækken var Frede Bravner. De symptomer her, det er nogen, jeg kan se. Altså man kan se med det blotte øje, uden at undersøge dem på nogen måde. Hvis man slår op i bøgerne, så er der mange flere symptomer på lavt blodsukker end det her. Men det er de her symptomer, jeg kan se. Hovedpine, det har de alle sammen. Pludselig træthed, lige pludselig så, de går fint også, lige pludselig klapper de sammen. Fordi blodsukkeret ryger ned, så er de bare ikke mere værd. De sejler rundt for den. Hvis man beder dem om at rejse op fra en stol, for eksempel, så er de ved at besvime mange af dem. Og så kan man så bare gå igennem, ikke også? De ryster utrolig meget, især sidst på formiddagen. Fordi blodsukkeret, det er dernede, så ryster man. Den måde, man kan løse problemet på, det er at drikke noget kaffe, eller drikke en cola eller et eller andet, for at få det her rysten til at holde op. Og så har de så en masse forskellige sygdomme, som bihulebetændelse. De er rigtig ulækkere, er de. De går rundt med snot i næsten hele tiden. Så går de her og kører sådan nogle ulækkere grøn hakker alle steder. Så må lige ind. Impotens og fragilitet, det er noget, jeg selv har fundet på. Jeg har prøvet på at få dem til at indrømme det, men det ville ikke. Fred, er sukker virkelig synderen til alle de her symptomer, som du taler om? Ja, det er det. Det kan man se, hvis man er nu... Hvis eleverne får blodsukker op, så forsvinder symptomerne fuldstændig. Altså man kan opleve nogle elever, som er totalt skøre, og så bliver de helt normale, fordi de får blodsukker op. Den måde kan man følge det. Man kan følge deres måde at opføre sig på, og deres blodsukkerkurve. Så det passer sammen. Men hvad er det for elever, vi snakker om her? Det er socialt belastede elever. Det er elever, som har svært ved at klare sig i skolen. Altså det er elever, der er smidt ud af folkeskolen. Elever, der kan koncentrere sig i skolen. Det vil sige, at dine undersøgelser, de baserer altså ikke på den generelle tendens, men det er simpelthen elever, som man kan kalde de vanskelige elever, ikke? Nej, det er ikke bare det. Det er også generelt. Jeg er blevet ringet op af mange gymnasier, hvor gymnasielærerne klager over, at gymnasieeleverne de er totalt umulige at have med at gøre efter pausen, altså efter middagspausen. Så falder blodsukkeret. De er urolige, de er trætte, og det er svært at trænge igennem til de her gymnasieelever. Så det er ikke kun ved vores elever. Det gør, at vores elever de har nogle store problemer, det er, at de er fejlernært fra bunden af, altså fra baby af. Mange gymnasieelever de er først fejlernært fra måske fra 15-16 års alderen. Det gør en væsentlig forskel. Men det er jo en rimelig markant holdning, kan man sige. Har du ikke mange modstandere? Jo, især læger og psykologer. Psykologer kan slet ikke klare det her. Fordi de er hjernevasket med, at alle problemer det skyldes af psykologiske faktorer. Så de kan slet ikke tåle, at man siger sådan noget her. De lukker ørerne, og det gør lægerne også. Men hvem har egentlig skylden? Det har de øverste myndigheder her i Danmark. Det er de sundhedsorganerne, som findes i Danmark. De kører en forfejlet sundhedspolitik og næringspolitik. Det, der generelt er galt, det er, at de næringsstoffer, vi indtager med kosten, alle sammen, det gælder alle mennesker, de er for lave. De kører på et minimum. Det vil sige, at vi er fejlernæret. Rent mineralmæssigt og vitaminmæssigt. Okay, og du har et motto i forbindelse med det her? Ja, jeg siger, at man løser ikke alle problemer med ernæring, men man løser heller ikke nogen uden. Regeringen har, som Carsten Koch også lige har sagt, valgt at sætte fokus på børn og unges kostvaner for at forebygge sygdomme og for at fremme sundheden. Jeg vil her fremhæve regeringens forebyggelsespolitiske redegørelse fra januar i år,
den familiepolitiske redegørelse fra juni og det tværministerielle børneudvalgsarbejde. I regeringens forebyggelsespolitiske redegørelse er ernæring og børns kost et af de højst prioriterede områder. I den familiepolitiske redegørelse fremgår det klart, at ansvaret for familiens trivsel først og fremmest påhviler den enkelte familie. Men samfundet har til opgave at bidrage med at skabe de bedst mulige rammer, for at forældrene kan leve op til deres ansvar. I redegørelsen står, at regering og Folketing har ansvar for de overordnede lovgivningsmæssige rammer, og kommunerne har ansvar for at tilbyde serviceydelser og udvikle konkrete rammer, som kan lette børnefamiliernes hverdag. Børns mad og måltider er et af de områder, som både nu og ikke mindst tidligere lå i hjemmet. Men børnenes hverdag har ændret sig. Skoledagen er blevet længere med fritidsordninger og andre tilbud, og forældrene er udarbejdende. Det stiller derfor andre udfordringer til både familierne og til det offentlige. I det tværministerielle børneudvalg har børns sundhed også været til debat. Udvalget har valgt at opprioritere arbejdet med børns sundhedsadfærd, herunder også arbejde med børns kostvaner. Målet er, at børnene i højere grad skal blive i stand til at etablere sunde vaner. Det er særlig vigtigt, at børn og unge udvikler og har sunde mad- og måltidsvaner. Både fordi børn og unge er i en vækstperiode, hvor det er vigtigt, at de får næring og at de trives, men også fordi de er i en periode, hvor de til en vis grad grundlægger kostvaner, som gælder for resten af livet. Maden og måltiden har derudover stor betydning for sundhed og trivsel og for forebyggelse af sygdomme. Måltiderne er vigtige for trivsel og samvær og også den kulturelle identitet. Nogle forskere taler f.eks. om, at måltid det er der, hvor familien er familie. Hvor der de senere år har været en del fokus på måltiderne i familien, har der ikke været så meget opmærksomhed på måltiderne uden for familien. Men alle måltider er af betydning. Og i dag ligger mange måltider uden for familien. En børnearbejdsdag eller skoledag, eller hvad man nu skal kalde det, strækker sig ikke sjældent fra kl. 7-8 om morgenen til kl. 16-17 om eftermiddagen. Hvis man ser på sundheden og sygdommen i Danmark, så kan vi se, at 1.500.000 danskere er overvægtige eller fede. At 150.000 har hjertesygdomme. At 120.000 har kræft. At 170.000 har sukkersyge. Til disse sygdomme hører nedsat fysisk formåen og nedsat livskvalitet. Og i forhold til de sygdomme spiller maden og måltiden en væsentlig rolle, og det er muligt at forebygge dem til en vis grad. Der er klar dokumentation for, at kost med lidt fedt, altså især det mættede fedt, og med mange kulhydrater fra frugt, grønt brød, kartofler, ris og pasta osv., har betydning for forebyggelsen af de store folkesygdomme. Men nu er der også forskning, der peger på, at vigtigheden af at spise egentlig måltider har en betydning, blandt andet i forhold til forebyggelse af fedme. I initiativet Børn, Mad og Måltider, som vi ønsker at diskutere med jer i dag, og dele med jer i dag, ønsker vi at forbedre børns sundhed og trivsel omkring mad og måltider. Vi forudser, at initiativet strækker sig over en årrække, og at det inddrager mange elementer af betydning for mad og sundhed. Både de meget veldokumenterede faktorer i forhold til risiko for sygdom, men derudover ønsker vi også at bidrage med at udvikle og samle dokumentation om andre temaer, der kan have betydning for børns sundhed og trivsel. De temaer, som f.eks. kan inddrages, vil være ernæringsmæssig kvalitet af mellemmåltider, om børns kredsenhed er en naturlig ting eller en barriere for at udvikle et sundt og godt forhold til mad, om organiseringen af måltider, og hvilken betydning tid og rammer har, om atmosfære med måltiderne, om smag, om hvilke kompetencer og praktiske madlavningsfærdigheder, der er vigtige for at kunne spise sundt og godt. Også forebyggelse af fedme og spiseforstyrrelse vil blive inddraget. At forebygge, at spiseforstyrrelse opstår, forudsætter blandt andet, at børn og unge udvikler et selvværd, at de har viden om kroppen basale behov, og at de er i stand til at forholde sig kritisk til sundhedskommunikation. Over for de, der har udviklet en egentlig risikoadfærd, må der sættes hurtigt ind af fagpersoner. Men en stor og bred oplysningsindsats om spiseforstyrrelse kan desværre betyde, at man måske på kort sigt kan mindske risikoadfærden, men på længere sigt kan der vise sig en øget forekomst af de risikofaktorer, som vi ønsker at forebygge. Overskrifterne for det her område gælder som måske i høj grad endnu mere om,
mad, om måltider og om krop, og nemlig ikke om spiseforstyrrelser. I den brede offentlighed skal emnet nærmest underbetones, mens det må behandles dybt seriøst blandt fagpersoner. Også forebyggelsen af fedme handler om et afbalanceret forhold til mad og måltider og krop. For de børn, der er i særlig risiko, eller som har udviklet overvægt eller fedme, må der gøres en særlig indsats. Sundhedsstyrelsen ønsker med det her initiativ at arbejde på flere niveauer og med flere forskellige strategier. Formålene, som vi har beskrevet, jeg her skitserer for. Vi ønsker at forebygge sygdom og fremme sundhed. Vi ønsker, at børn og unge bliver i stand til, at de udvikler en vilje til at kunne tage ansvaret for deres egne kostvaner. Vi ønsker at skabe gode rammer og skabe rammer for gode måltider, at styrke sociale netværk, at opbygge respekt for andres måder at spise på, at se mad og måltider som et middel til sundhedsfremme og forebyggelse hos børn og også hos de voksne, der arbejder med børn eller har med børn at gøre. Derudover ønsker vi også at bidrage til at bearbejde den sociale ulighed i sundhed og sygdom. Og sidst skal jeg måske også sige, at vi selvfølgelig også ønsker at fastholde de gode kostvaner, der er blandt børn og unge.